Jeg hedder Fiona Andersen. Jeg underviser i bevægelse med nærvær. Det kan både være øvelser, der er struktureret, hvor det er en bestemt øvelse, du laver og mærker, hvordan den virker på kroppen. Det kan også være mere frie bevægelser, hvor instruktionen er at lytte til, hvad rygsøjlen har brug for, eller hvad en skulder har brug for, og bevæge sig ud fra det. Der er 2 af mine elever, der vil fortælle lidt om, hvad de får ud af det. Hold sammen med dig. Ja. Og det er jo bare det, jeg har brug for. Ja. Fordi det er det der spontanitet. Og det er jo, altså kroppen, den vil selv. Ja, det er rigtigt. Den, så jeg behøver egentlig ikke at tænke så meget på, hvad der er godt eller ikke godt. Men min arm og det hele, det vil bare... Og så svæver man afsted. Ja. Og så kan jeg så, når Fiona så skifter med noget musik, altså først så starter det jo stille, og man varmer sig op og nyder det. Men så sætter hun styrken på. Ja, okay. Og det er fantastisk, altså komme ud i den der, altså at man er så spontan, altså kan få det helt ud, whoop. Ja, og det har min krop altså brug for. Ja. Og få arbejdet alt det der gamle skidt væk. Og det er jo det gør. Det gør. Det renser jo fuldstændig ud. Ja, det gør det. Sådan, så vi svæver herfra. Ja. Altså, det er ikke bare kroppen, det er ikke bare musklerne, men det er glæden, og det er, at jeg er glad for at være inde i min egen krop. Og i min... Jamen, det må jo være målet, altså. Ja, det kan ikke være større for mig. Nej, vel? Nej, det er i kontakt med hinanden. Helt sikkert. Ja. Uden at behøve at bruge ordene. Vi er her bare. Ja. Og tør det er her. Ja. Men så når vi rigtig får sat gas på, så er vi der jo alle 3. Ja, bestemt. Og så spiller vi sammen på en eller anden måde. Ja. Men vi kan gøre det eller lade være. Ja. Fordi så synes jeg også, så er der gang i os alle 3. Ja. Men så kan man også bare vende sig bort, og så er man i sit eget igen. Og det var der var andre, der fik lov at opleve. Ja. Ikke? Ja. Fordi det er ikke så mystisk. Det er ikke mystisk. Det var tur at være sig selv. Ja. Og det kan man nemt være her sammen med dig og mig, men bestemt også nemt sammen med Fiona. Ja. Ja. Der er sådan noget, jeg vil sige med det der. Fordi man kommer, altså det lyder, man kommer på, man kommer i nogle andre lag, man kommer i nogle højere lag, som jeg har brug for i min alder på 72 år. Altså jeg vil sige fra jeg har været lille pige og voksen, så er det blevet et kæmpe behov for mig at komme op i de højere lag. Altså, udvide din bevidsthed. Ja, og der hvor jeg møder visdommen. Ja. Er det sådan, Bente? Jo, det er sådan. Jo. Jeg oplever ikke, at jeg har fået behov for det gennem min højere alder, fordi det har jeg jo søgt allerede, da jeg var 19, 20, 21. Ja. Og gik i træning til meditation. Når vi så kommer her på et hensynstagende hold, der er det jo meningen, at folk skal have plads til at danse med lige nøjagtigt, hvad de trænger til i kroppen. Så uanset om du kommer med en skulder, der ikke kan et eller andet, eller du er blevet opereret i knæ eller hofte, eller du har ondt i ryggen, så er det sådan, at det er lavet til at danse med lige nøjagtigt det, der er. Så hvis jeg nu kommer og har ondt i min ryg, og jeg så bliver bedt om at lave øvelser, der handler om at mærke rygsøjlen, jamen så laver jeg jo de øvelser, som min rygsøjle kan. Og det er ikke sådan at tænke, her er en øvelse, her er en anden øvelse. Det gør vi også, fordi vi starter med at lave pilates. Så der bliver en masse konkret vejledning i, hvad der er godt og hvad der ikke er godt. Og når vi så går over til den mere frie del, så handler det om at mærke, hvordan har min rygsøjle det lige nu? Hvad vil den? Hvor vil den hen? Hvad vil den gerne? Hvad skal den ikke? Og så respektere det. Og det gør jeg både, når jeg er stille nede på gulvet, laver små stille bevægelser, når jeg kommer op og stå.
have opmærksomhed på, jamen, hvad vil det sted på kroppen, og hvad vil det ikke. Og når der så kommer mere knald på musikken, så handler det også om at beholde opmærksomheden på det, som nu har en skade, i det her tilfælde, hvis det nu var ryggen, og så stadigvæk lade de andre dele af kroppen folde sig ud under hensynstagen til den del, der har skaden. Så vi både bruger det, som har en skade, og som vi har brug for at være opmærksom på med stilhed og med nænsomhed, og så det at få os brugt i hele kroppen, uanset. Det her med at bevæge sig, og det er jo i virkeligheden, så er der jo ting, der forandrer sig hver eneste øjeblik. Så det er jo en bevægelsesmeditation, kan man sige, hvad enten du laver noget super, super langsomt, hvor du kan nå at mærke, hvad hver eneste muskelfiber gør. Og det kan sagtens gøres med det samme nærvær, uanset om du laver en meget kraftfuld bevægelse. Så det handler om, det er, at uanset hvad vi laver, så gør vi det med fuld tilstedeværelse. Ja. Og livet er jo en stor forandringsproces. Livet er en stor dans, kan man sige. Ja. Fra det øjeblik, at vi kommer ud af, eller vi bliver undfanget, og så til det øjeblik, vi tager herfra, der er livet jo en stor bevægelse og dans. Ja. Og det vi så gør, det er at være til stede og være fuldt opmærksom i den, i stedet for bare at lade den køre og sige, nu træner vi den her muskel, og nu træner vi den her muskel. Så det handler om at være fuldt nærværende i det, vi gør. Og vi tager faktisk tit udgangspunkt i de her timer i noget, der svarer til bevægelsesudvikling. Det vil sige, at vi starter med at rulle på gulvet. Vi starter med at lave ting nede i niveau. Og have jordforbindelsen. Ikke? Dels så er vi på gulvet og mærker jorden selvfølgelig, som er det, der bærer os hele tiden. Og dels så mærker vi vores egen krop, og så kommer vi i kontakt med nogle sider af os selv, som vi måske ikke behøver at tænke til, men som handler om bare at være i bevægelse ved at lave de her små rulle og mærke kroppens centrum. Og derfra, der kan vi så folde os ud, komme op i siden eller firestående, og derfra, der kan vi folde os endnu mere ud og komme op og stå. Og så sætter vi mere knald på musikken, og så får vi virkelig knoklet igennem og sved på panden, og så slutter vi af med, at det bliver lidt mere stille igen. Og der opstår tit sådan en lethed, når vi gør det. Som kommer af, at vi starter jo helt nede fra rødderne, og så danser vi det op igennem kroppen, og så får vi sådan en lethed, og slutter af med noget stille igen. Og det betyder, at det altid bliver levende, det bliver altid nærværende, og det bliver altid dejligt at være med i. Men man kan godt sagtens være meget forskelligt fra gang til gang. Og der er ikke to mennesker, der kan gøre det ens.